Jens, og nu vil jeg dræbe Så den. nu filmer. Tak til det. Hej, jeg Viktor. Pas på, I skubber til den, så den bliver ned. Pas på, jeg skubber. Ja. Og nu vil vi hoppe ud med en faldskærm i en helikopter. Altså om lidt. Ja, efter han lige har ringet til sin ven Bent. Hey Bent, har du en flyve? Har du en helikopter? Ja, jeg kaster den lige ned fra himlen. Og tak for det. Hvorfor virker min kode ikke? Virker de ikke? Nå, det er fordi jeg skal lave dem. Så skal jeg lige søge efter dem. Det er fordi vi starter sådan en ny en. Nu skal vi op på bjerget igen. Okay, så kan det op lige til spille. Texas igen. Okay. Ej! Jeg lægger mig bilen. Vent. Bare kaster den mig ned. Bare hør her, Bisse. Nu tager jeg til din bil. Så du bilen. Nå, du er en mand. Nå, det må du undskylde. Kalder jeg det pænt, du kan. Kalder jeg det for en kvinde. Jeg tror, det er en mand. Okay. Undskyld mig, men jeg skal lige med metro. Eller med tog. Med togen. Hvis jeg brænder, så stopper jeg bare med. Okay, nu har jeg koderne. Politihelikopter. 3, 5, 9. Okay. 5, 9. Og nu kan jeg godt den sidste, så. Bare du skal til fællesskab. Den kan jeg altså ikke finde lige her. Prøv at kigge dig omkring. Der er den! Ja, men jeg skal lige... Skal du Nej, finde? nej, Skal du finde fællesskab? de her bare. Okay, vent lige hurtigt. Jeg skal lige finde en kode. Okay. Til Superpoints. Points. Og fællesskab. Elsker. Nu er lige prøve noget. Det hedder Superpoints. Altså. Hvad? Jeg prøver lige alt det her. 3, 6, 2. 3, 6, 2. Jeg har lavet den forkert. Okay, hvor var det nu? 3, 6, 2. 3, 6, 2. 5, 5, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0. Det var ikke 400. Tag lige helikopter. Fordi jeg kan altså ikke åbne vandskærmen. Åh, det er fint nok. Jeg sagde helikopter. Jeg kan røre den ikke. Ej, det er lige meget med den helikopter. Og skiftes I? Ja. Ja. Okay, jeg skal bare lige finde en mand og skubbe ham ned af alle trapperne. Det er sjovt. Det var også tidligere. Hey. Du der. Må jeg ikke gå videre? Jeg må nødt til at tage en anden. Skal du? Du skal. Tekst og sådan. Intet. Nå, kommer der en bil. Skal jeg sådan. Slå ham. Bare slå ham.
Hey, flyt dig. Ja. Slå den. Slå den og slå den til den. Hvis der er andre, der tror, man må i gang med at slå det. Der er kommet, jeg tror, der er kommet noget. Koppestol. Nej, Altså, koppestol. Ja, bare hvor øjne. Hey, husk det. Altså, det er lige. Hvad ud af fisk? Det har jeg aldrig prøvet før. Nå, du kan lige følge med. Men hej. Hvor han fandt helt derhen, så du lige. Ja. Ej, det går jo for ham, der fandt ud af det. Ja. Det var meningen, at jeg skulle kaste ham ned ad trappen, og så faldt han ud af vinduet. Jeg skal lige ned og se, om jeg kan se ham. Lige nede på jorden. Nå, han får noget koppestol med det. Han vandt hernede. Se, han vandt hernede. Se, han vandt hernede, se. Det er ham, der ligger der. Men han der fløj ud. Men han der røg ud af vinduet. Ej, hvad er det synd for ham, der røg ud af vinduet. Det var lidt synd for ham, ikke? Nej, det var overhovedet ikke synd. Hvor var det der årets sorte kan? Ja. Jeg slog ham bare ned ad kanalerne. Slog du bare ned ad Så kanalerne. løber han efter mig, for han ville have den igen. Men det må du aldrig. Den fuck er der ikke en dør. Ej, nu er det tid efter mig. Altså, jeg hedder Lego, og jeg hedder Pig. Ej. For det. Hvad fuck er du? Ja, hvad vil du? Hvad fuck er det? Hvad fuck er det? Ja, hvad fuck er du? Et bro. Et bøve Jensen i hænderne. Et bro eller Jensen. Eller i skalpen. Eller begge dele. Eller 300 år. Eller hvad er det? Er det 300 øst? Hvor døren? Nej, der er dør. Det var en fakkel, så Hvad er det? Hvad er det der? C-U-C. Så skal jeg videre på vejen. Nu skal vi op på. Nej. Dø nu! Dø. Stræber jeg dig. Du dør ikke bare hvad. Dø, for jeg har havregryn. Dø, ellers stræber jeg dig. Dø, for jeg har havregryn. Nej, ja. Dø, ellers. Ej, du er hjemme. Hvor så det? Jeg er kommet ned. La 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 la. Har du et modermærke på din ost? Hvor godt lide ost? Jeg hader ost. Jeg er helvede til. Ostemad smager helvede til dårligt. Synes jeg. Det kan jeg ikke gøre. Jo, det kan jeg godt gøre. Det er aldrig. Kom op. Okay, jeg skal. Hvordan? Nej, det er irriterende, at jeg kan ramme op. Sådan. Hvis jeg kunne slette den der, jeg kunne slette den og gøre det til en ny. Det kan jeg jo bare ikke. Nej, en gang til. Den kan du Hey. godt komme op. Er det lorteby? Du kan godt komme op i den her. Du skal fandme ikke bytte sådan. Og du har fundet hendes egen. Ej, hvad er det? Det er det så. Må jeg se det? Er det med tøj? Nej, ikke det der, det står rundt i før. Må jeg se det? Nu ramme ned i den. Hvad var det der oppe der? Det er storm. Jeg tænkte, vi har en storm herhjemme. Er det ikke sjovt, når Vi har en storm. Altså, vi mener, at det er storm. Ja, jeg har fundet det.
Jeg skal lige køre over på en legeplads Benziner? for biler. Hvad? Ja. Fucking lossekælling. Fucking lossekælling. Skal jeg bare lige køre ind i en bil? Nej. Flyt dig din taxamand. Han flytter dig. Han er min tur. Okay. Nej, jeg vil finde metal. Hvor er der metal i Minecraft? Så kommer det ud af det. Og vent, vil du lige give den der skydemod, hvor man har over mange pistoler? Det kan jeg. Er det her... Nej, det er sten. Det er cobblestone. Det er ikke. Ja, du skal bare hele vejen ned. Find en hotel. Og en lastbil, mand. Du kan yde. En lastbil. Ja, du kan godt bruge en lastbil. Den er bare meget langsom. Det er verdens langsomste. Hvad siger jeg? Grad. Det er verdens langsomste pikbil. Hvad siger jeg? Kan man styre graden? Det er en bil, du kører i. Det er ikke her. Det er ikke her, vel? Tjap. Tjap. Ej, jeg Er er det her? Er det her? Er det her, altså? Ja, det er efter det. Hey, jeg gider ikke blive anholdt for. Du kan bare tage tilbage, så bliver det der. Men er det her? Det sted? Nej, det er længere nede. Er det indtil det her sten slutter? Yes. Og jeg får hen. Jeg fik kul. Det er gange. Det er kul, det er blik. Nå. Jeg troede, det var kul. Åh. Og ja, det er her. Ja. Jo, det er kul. Nå, men jeg vil lige prøve, om jeg kan få kul. Det er altid været her. Ja, jeg kan også være så overfald. Det er faktisk ikke så altid tit, jeg kan. Og det er sådan her. Jeg er fucking lille med mig. Det er altså en kvinde. Ja. Jeg kan ikke bruge det her kul. Ja, jeg står og tror en dame. Er det det her? Ja! Nej, man kan kun få det med en pickaxe. Hvad? Du kan kun få det med en pickaxe. Og X. Okay, nu spiller jeg lige et andet spil. Hør Og her. jeg spiller Subway Surf. Prøv at se her, der er en bil. Det er så sige dig, at jeg har ret mange mænd. Eller ikke mænd, men jeg har også grupper. Ja, hende der, se hende. Hende. Det er den mærkelige. Og så ham og robotten og ninjaen. Ej, du er